Jamen hjertelig god aften her, første juledag, til en gang garagespam. Det er jo dagen efter julegaverne, så må vi jo hellere vise, at jeg har været aktiv i dag. En helt fridag, der kan man godt få tid til at gå med her, når man får et hint fra familien af, at man skal gå herud med den mængde gaver der. Så vi tager lige en rundtur. Der er så om at komme to bjergbestiger op. Der var jo sådan en bjergbestigningspakke. Og så var der sådan en lille laserkortsæt fra Nokia. Den passer sgu da meget godt der. Og det var anden gang, jeg prøvede at samle sådan en laserkort der. Og det virker. Og det er faktisk rigtig pænt. Det er så også blevet malet lidt. Vi kan ikke have den der originale farve der. Og der er sørme kommet en lille vandringsmand til her, som så lige er ude og kigge på landskabet. Så når vi kommer herned, så har vi jo fået en lille gammel dame der, der skal hvile sig på bænken her, hvor der er blevet lagt en sti, når hun lige har været op og slå korsets tegn her. Og der er så en af de andre vandringsmænd, der kommer der. Det var nogle af de der små figurpakker. Og så som ellers, så kører jeg så lidt train control nu her, så der sker lidt. Og vi skal lige se her. Jeg synes, den har svært ved at stille skarpt. Men så må jeg bare være ops her. Så har jeg været kreativ her. De grimme samlinger. Der har vi fået lavet lidt grønt, der vokser opad. Og der er stadigvæk lidt hvidt i det, men det er jo fordi linen ikke er tør endnu. Og der kommer jo et par stykker her. Så her ved hovedsporet. Nu ser vi, om vi får skarpt igen. Der er så kommet en lille sti. Når nu togføreren, han skal rende hen til ikke tissehuset, nej, men fjernkontrollen, så han kan ringe op. Og det var så også sådan et lille laserkortsæt fra Nokia. Så den var rimelig simpel med mine ringe evner til at få samlet der. Og så samtidig med, så fik jeg også betænksomme, at nu synes de godt nok, der skulle nogle dyr på. Så jeg fik lige sådan en koflok, og der er en ko med bjælle på, så det er ok. Så den er kommet der, og der kommer jo en landsby der, så det kommer jo til at passe meget godt. Så har vi lige ved statyren, der kører forbi. Og bag i den, der gemmer sig, også laserkort for nok. Små bregner. Det er godt nok dyrt, 33 kroner for 3 bregner. Selv 9 bregner bliver det, ikke? Men okay. Når man først havde fået den ud, så... Og lige med den, så ligner det jo meget godt, ikke? Men det giver jo lidt liv, ikke? Og der var så også lige kommet et par dyr der. Og hvad så? Og nu glemte jeg at slukke den spot der, så det må I lige leve med. Så var der nogle af stammerne. Hold da kæft, der har været et langt dag. De fik lige lidt brun maling, så de ikke lyste sådan op der. Når jeg nu var i gang med at male hegnet deroppe. Og så hernede, der er også en flok bregner der. Og så ellers ikke så meget. Jo, selvfølgelig. Nu har vi jo campingvogn. Det synes min kone også skulle være på anlægget. Hun kunne så ikke finde den, vi kunne få, og så købte hun en Renault til at trække den, ikke? Kvinder og biler, ikke? Hvad skal man sige? Boller fra Koberg, ikke? Men okay. Når den bare står i udstilling, så går den nok. Der kan købes en. Og så synes min datter, der skulle ske lidt mere her. Så... Hun har købt en mine til mig. Det giver mig så et dilemma. Den havde jeg ikke lige planlagt at komme. Så nu er jeg i gang med at planlægge nede i Vestenden, der skal være et bjerg. Og den skal være sådan, at man kan se mineindgangen der. Ikke? Så der må jeg til at være kreativ dernede. Ikke? Så det tager ikke lige med det første, jeg får den lavet. Men det skal nok komme. Og så fyld til en sø. Så jeg kan kun sige, at det var nogle fine gaver. Så heroppe, der ligger der jo også
kilometersten til at sætte langs sporet. Sådan en pakke med 20 i. Dem har jeg så ikke taget mig sammen til at sætte op, ikke? Og nu når der skulle være en landsby deroppe, ikke? Så sørgede de også lige for, at jeg får nogle dyrelyde. Og der var så også nogle figurer. Der har jeg så brugt nogle af figurerne allerede rundt på banen. Så det var en hyggelig juleaften. Og en hyggelig første juledag her i garagen. Så jeg orkede ikke at sætte flere træer. Men det skal der også til derovre, ikke? Men jeg må så sige, jo mere jeg kigger på klipperne der, eller bjergene, skråningerne, jo mere synes jeg, at jeg er sgu heldig, når jeg laver den, at det bliver så godt, ikke? Og så ved jeg ikke, om det skal måske ses naturligt. Og så er der nogen, der siger, jamen det er det, vi siger, vi skal komme og se den bane. Ja, ja, må vi finde ud af. Så, men ellers, så får jeg kørt lidt, får justeret lidt på train control. Der var et par af skiftesporene, hvor de var kun sat til 100 millisekunder. Det var altså ikke nok til de drev. Så de blev sat op til 300 millisekunder skiftetid. Og umiddelbart ser det ud, som om det har hjulpet. Så det er okay. Nu kan jeg se sidebanen, den er stoppet. Hvorfor? Det ved jeg ikke, men det er jo nok fordi, at jeg ikke har fået justeret den helt ordentligt endnu. Men det må jo komme med små skridt her, ikke? Og så hernede, så man kan se nu, når der ikke er så meget lys, ikke? Grimme overgange. Ja, så er der det mos, man kan sætte op. Og så er det pisbordet grimme overgange. Så det er bare at komme i gang. Og hvad skal jeg sige? Jeg tror ikke, der er så meget. Det bliver en kort video i dag. Men nu har jeg opfyldt det hints, jeg havde fået af familien med alle de smågaver. Jeg må hellere holde mig her ude i garagen. Så må vi lige tage en dag på arbejde i morgen. Så sådan er det. Håber, I har fået nogle gode julegaver derude. Noget, vi kan bruge i hobbyen. Så, og så igen. Hvis I vil give mig en julegave, så husk at trykke abonnement på videoen. Så får I en notification, når der kommer noget nyt fra mig der, ikke? Skal jeg altså kigge på den mobil? Jeg skal hele tiden stille skarpt. Men det er nok noget automatik, jeg har fået slået fra, ikke? Ja, ja, men det var viewet. Det næste, det bliver nok, jeg lægger et eller andet her, fordi det ser godt nok lidt bart ud. Det kunne være, at jeg lige skulle gøre lidt i aften alligevel. Så men sådan er det. Så kan I glæde jer til den næste at se håndspritte. Kan I have det godt derude, og fortsat god jul.